Nu tager det sammen, jeg gør det, får du bare 3 jafter bygge ud. Hvad sagde du? Mette! Kom her, Mette! Okay, så kom her. Hvis... Mette, kom her. Mette, vil du ikke stikke, eller hvad? Jeg sagde, du skulle komme her fra starten. Jo. Du ved, der får givet dig for måge, ja. Hvad er der for en kort? Okay, jeg kan ikke forstå en skid, mand. Så kan jeg Mette, skal vi i byen, eller hvad? Vi skal sove. Nej, vi skal sove. Nu kommer I og folk, vi sover også sammen. Alle sammen, vi sover nu. Når man ej, kun kan gå ned. Nej. Wow. Sæt dig ned. Hvor vil du hen nu? Sig det til mig. Sig det til kamera. Hvor vil du hen? Børnevogn. Hvad fanden er børnevogn? Hvad er børnevogn? Mamma, jeg går Jamen, der er masser af billeder nu. Det kamera. Fuck, jeg kan 5 minutter tilbage. Det må snart ske noget. Jeg har sagt til Gunnar, at jeg vil dokumentere det i aften. Mette. Ja. Hvor skal vi hen i aften? Bango. Det skal da for gamle mennesker. Mette, skal vi i byen? Bango. Kom med mig. Kom. Nu. Mette. Kom, sig. Ja. Mette. Skal vi i byen, Mette? Ja. Kom, mig der vi tager byen nu. Jeg leger et hotel heroppe. Nummer 123. Min hotel nummer 123. Ansat til venstre. Kom, let's go, bitch. Kip. Men jeg er nødt til noget. Nej. Mette, kom. Jeg har et vist jo. Jeg går ind til naboen og siger undskyld for det, vi lavede i jer.